Jeg hedder Søren. Jeg er 36 år, og jeg er biohacker. Nogle af de vigtigste ting, jeg gør, det er jo, at jeg træner effektivt. Jeg faster enten i 12, 14, 16, 18 timer, og jeg følger min søvn og tænker på at sove ordentligt om natten. Jeg går i isbad. Jeg drikker vand med salt i om morgenen for at sørge for at holde mig hydreret. Jeg spiser nogle kosttilskud med D-vitamin, C-vitamin, multivitamin. Nu skal vi ind til Aarhus, og derinde der skal vi have lavet en body age test for at se, om alt det her biohacking det rent faktisk har en positiv effekt på min fysiske alder. Så er det sandhedens team. Hej, Melanie. Velkommen til du. Så lige et øjeblik, så må du nemlig stille dig op på vægten her. Hans metaboliske alder. Jeg vil skyde den til omkring måske de 30. Din metaboliske alder i forhold til de her beregninger. Målet vil selvfølgelig være, at de siger, hold kæft, du har en fysik som en 18-20-årig. Det tror jeg da også. Sådan føler jeg mig i hvert fald. Ja. Den siger, at du er 21 år. Og du er jo 36 år, så det er jo mega flot. Det er jo faktisk flot. Ikke så ringe, jo. Nej, vel? Så nu kan du godt bare være mere glad. Ja, og det er fedt. Det kan jeg da godt forstå. Det er imponerende. Jeg er fuldt ud tilfreds. Så der er ikke rigtig noget, jeg skal justere på.